and rid us of the poison. Wow, look at that target. That looks like unprecise. Nå, det er sådan her virker. Så kører vi kraft i. Man taler på G. På G. Okay. Hej. Goddag. If we want to get in, then maybe through here. Come, come. I've seen that light before. I will destroy you all. Well, that went fine. Let's check this. Oh yeah, it's a shotgun, yeah. Forgot. Shotgun staff. With a range burn attack. Not sure I like this better though. Because I don't have the range on this. Except with where is it? Where is she? Oh, there. They've not given up? Not yet. Follow me. This way. Anything in here? Key of the tombs. Tomes. We're looking. Where is it? Come on. Got good.
I can never, never figure this place out. Really? It seems fairly useless, this stuff. Look at that, it can't even take down one. I like the sword better, really. Boom! Okay, that seemed more powerful. So, attack and left click to shoot like a snipe or something. Okay. That's pretty neat. Jump, jump. Ow, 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 ow. Where on earth is that? Where is it? There it is. There we go. Burn. And shoot. And drink. Where is it? There it is. Sniped. We should follow these disgusting tracks. This way, perhaps. Oh, fool. I'm trying. Whoa. Vent, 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 vent. Go away. I can revive this guy and then I'll be dead soon. Sådan, drenge. De er så sindssyge. De er sindssyge hurtige også. Altså hvis man tænker i forhold til en tank fra Left 4 Dead 2.
Og så får jeg bare nøje på, når jeg hører den der roar der. Uff, nice. Fald lige en terning. Au. Jeg er nede. Tak. Something. Tools gone up. Give me that. Nope, don't like this stuff at all. At all. I like that though. Can't have everything. Healing. I need healing. I really need healing. I seriously need the healing. What? Where? Up there. Did she grab it though? Yes. It was a strength potion. Or speed. Speed strength. No, strength. Come on. You guys are doing fine.
Oh. Tak. Vi har en runner. There's a runner about. Ooh. Nej, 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 nej. Hook rat, hook rat. Baby. Fuck, kom op. Kom op. Fuck. Kunne du fortælle, hvad den channel hedder, som du siger mig til? Den hedder Shade Warp. Kan du skrive det? Det kan du tro. Jeg snakker mest på engelsk. Jeg har også en YouTube, hvor jeg laver videoer til på engelsk. Nice nok. Det er sgu meget skægt. Tak skal du have. Where do these go? They go up. Hvordan står det til med viewers og sådan noget? Jeg lige startet med Twitch. Mest fordi det er faktisk nemmest, når jeg spiller som det her, men også Blood Bowl. Fordi det er en time og 20 minutter. Så det fylder meget på en harddisk og tager lang tid at uploade. Så er det nemmere at bare streame det, og så uploade det til YouTube bagefter. Nej, det kan jeg godt se. Men jeg er deroppe på 140 subscribers på YouTube, så det går der fremad. Det er sgu da rimelig godt, mand. Men det tager lang tid at opbygge. Du skal nok nå. Tak. Au, cheese. Så hvor er fra i landet? Det kan I svare på lige nu, vi er færdige med den her. Holstebro. Vium. Så dækker vi jo faktisk hele kortet nærmest. Undtagen Fyn. Au, au, au! Relax, what a... Au! Det er så fantastisk. Jeez. Mens jeg spillede lidt for det, så fik jeg aldrig sådan en chok, hvis det var, der kom en hunter sådan en hoppe. Men jeg bliver altid chokeret, når de der gutter runners kommer. Ja, de, også fordi de kommer bare, og de kan target dig midt inde i en eller anden gruppe, og så lige pludselig så ligger du der bare. Og du kan heller ikke høre dem, når det hopper, så det er sådan rimelig sygt. Det her, det er jo bare den
dummeste staff at begynde at bruge, når jeg ikke har prøvet den før. Hvad kan den ellers med den der stråle der? Jamen, når du laver strålen, så hvis du, hvis du trykker på venstre musknap, så laver du sådan et eller andet snipe-attack. Og det virker rimelig sejt. Sådan en armor-piercing? Ja. Nice. Og ellers så er den sådan en shotgun, i stedet for bolt, med sit første angreb. Nice nok. Jeg ligger mig lige om lidt, bare lige sådan, at I ved. Vi er klar. Og der var den. Oh fuck. Tak. Lige her før havde vi fået en syg loot dice, men alligevel er der kun en af mine terninger, der viser tak. Ah, det er bare så surt. GG. Nice. Hvad er jeres yndlingsbane? Lige nu Rampart, synes jeg. Den er rigtig, rigtig fed. Jeg kan bedst, lide den der, den ude i, ude i skoven der. Den er rigtig fed. Fordi jeg første gang jeg spillede den, var den første gang, hvor jeg så en af de der Storm Vermin Patrols. Og det var bare fantastisk syn. Apropos, så er der en hernede. Hør det godt. Jeg elsker bare at se dem. Ja, det gør jeg ikke, fordi det er instant death, hvis vi kommer til at target den. Ah, vi kan godt klare. Vi er vikingblod. Vi er vikingblod, så det kan vi godt. Vikingblod. Okay, nu er de her. Og så kører vi. Og vi er også bomber. A potion of strength. La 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 la. Jeg tror, jeg er den eneste, der tænker på nødknækkeren og de der kæmpe rotter der. Når det er, at jeg ser Storm Vermin Patrol. Associerer det bare. Nej, jeg kan godt se, hvad du mener. Hvad snakker jeg? Jeg skrev til developersne om det. Og de sagde det ud som en interessant idé. Har I ikke mærket, at lyden nogle gange går ud? Sådan i 2 sekunder? Jo.
Så stopper den bare med at virke. Rigtig underlig. Jeg tager to. Jeg kan ikke komme derind. Ah, det er hemmelig. Det er hemmelig indgang. Jeg har den. Jeg havde den. Det var Shadow Warp. Shade Warp. Ah, oh, Shade Warp. Ja. Så jeg er en meget lille spiller, men der er mange af os om budet. Nå, så I mange om én Twitch-kanal? Nå, nej, nej. Altså, jeg er bare en lille spiller på både Twitch og YouTube. Jeg har ikke mange viewers eller noget endnu, som sagt. Hvornår begyndte du? Åh, det er seriøst for et halvt år siden, men skulle da rigtig godt gå, at du har fået 100 views, eller 100 subscribes, altså. Ja, en 140 stykker, indtil videre. Sådan en nice. To om dagen, efterhånden. Oh. Så det er dejligt. Lækkert. Der begynder at ske noget. Sgu da lækkert. Men det er også først nu, jeg har lavet et fast schema. Ah. Og det lader til, at folk gerne vil have det. Hey! Tusind tak. Tusind tak. Fanden var noget, jeg tænkte på. Jo, jeg burde lave det grønne vand her. Rigtigt. Er det ikke det? Nej, det skulle jeg ikke mene. Åh, oh, fuck. Den der Globedia, den fuckede os. Fuldstændig. Den plejer ikke at være så sindssyg, men lige nu smadrer den altså rigtig hårdt. Faner der havde for os. Takker. Jeg tror, det er en lille smule giftigt, det her grønne, men ikke helt så giftigt, som det burde være. Jeg synes i hvert fald, jeg plejer at hoppe hen over det, men det kan godt være, det er bare fordi, det ser meget giftigt ud. Mest help. Tak. De er sgu da skræmmende, dem her, mand. Hvad sker der? Det er bare normal. Jamen, det er ikke helt så let spil, nemlig. Jeg husker, jeg spillede på hard, og den første bane tabte jeg, fordi det var bogstaveligt talt 100. Skavens, der bare stormede ind på en gang. Ja, nogle gange så tænker man, hvordan skulle jeg lige klare det her? Ja, det er der, hvor Brightwizard kommer ind i billedet med sin AOE. Som jeg så ikke har taget med. Åh, oh, fuck. Ja, det er en virkelig, rigtig vigtig ting med AOE damage, egentlig. Jeg skal bøge. Jeg er der.
Jeg købte 5 spil i dag. Got to run, got to run, got to run. Oh fuck, jeg fik den. Tak, tak. 5 spil. For 30 kroner. Det var dyrt. Nej. Ja, det var en eller anden serie, der hedder Painkiller. En ven, der fortalte mig, at jeg skulle prøve det, og så så jeg lige den i dag, og så tænkte jeg, hvorfor ikke? Ja, 30 kroner, det kan man nok altid finde. Det er sgu rimelig sygt. Sådan. Sådan, dreng. Men så du var fra Holstebro, var det? Hvor ligger det? Yes, det ligger i... Ej, midt af Vestjylland. Men tæt på. Okay. Og for... Åh, okay, du fik til om. Okay, den har du. Super. Men ja, det er så købt i dag, og det er et rimelig sygt fedt soundtrack, det her. Nice. Rigtig, rigtig, rigtig lækkert soundtrack. Men ja, for 30 kroner, altså, så kan man få en time, to, fem, måske ud af det, ikke? Og så er det tjent sig ind. Der stod med cirka 70 timers gameplay. Så det er rimelig nice. det er ikke mange øre per time. Det er sgu rettigt nok. Kom så, kom så. Så det første angreb, det er sådan en stråle der, og det andet, det var... Hvordan så det ud? Det andet, det er, når du har strålen, så kan du snipe. Og det første, det er bare sådan en shotgun. Boom. Prøv lige at gøre det igen. Shotgun. Den tager bare sindssygt meget, altså den overheater helt vildt hurtigt. Meget svær at styre. Det var da helt i orden, det der. Ja, yeah, en grøn. Nå, drenge, jeg vil smutte. I må hygge jer.